som opererer på bekostning af den befolkning, som har stemt på den, som stjæler overskuddet, når det går godt, og som løber fra ansvaret, når det går dårligt. Vort yndige land, som vi synger om, når der er fodbold, har i løbet af det første årti i det nye årtusind gennemgået en grotesk forvandling. Fra i den største del af det forrige århundrede at være et forgangsland inden for liberal tænkning, repræsenterende moralsk frisind og avantgarde, hvor vi åbner vores bevidsthed mod nye tider, mod nye vidder, så er vores yndige land blevet en angst medløbernation, en indadvendt container af selvtilstrækkelighed, hvor magtarrogante levebrødspolitikere mere tænker på personlig profilering, end på at drage omsorg for denne klodes tilstand. En nation, hvor en angstbefolkning famler rundt i manegen i et febrilsk forsøg på at skabe sig en identitet. Hvor for eksempel antallet af selvmordsforsøg blandt unge piger fra 12 til 20 gennem de seneste 20 år er blevet mere end fordoblet. Jeg bliver klam om hjertet. Hvor er den vejledning, som disse piger så desperat rækker ud efter? Hvorfor svigter vi så fatalt? Vi, de såkaldt ansvarlige generationer. Hvis det yndige land, vi lever i, ikke har tid eller råd til at vejlede den yngste generation helskindet ind i et voksenliv, så vil vi inden længe for alvor modtage en helt anderledes og grusom regning, som vi vil være ude af stand til at betale. Mine damer og herrer, hele denne bevægelse handler om at vække en slumrende bevidsthed. At smide en håndgranat, så at sige, så vi får afskaffet fastgroede mønstre, ydre doktriner og alle lag af inerti, der kun tjener som uddøde systemers redningsplanke. Dette land siges at have verdens bedste og frieste presse. En presse, hvis fornemste påstand udadtil er at hylde og sikre selveste ytringsfriheden. Denne vortids nye, næsten nyreligiøse kampråb, som det lykkedes den forrige regime, Dansk Folkeparti og dets støtteregering, at gøre til et kardinalpunkt mellem kulturer. Desværre tog de også på sørgelig vis samme ytringsfrihed som gidsel, fordi ytringsfriheden i deres terminologi slet og ret er betinget af, om det er den rigtige mening, der ytres. Sandheden er, at ytringsfriheden er en illusion for alle andre end regimet, dets principaler, mæscener og nære venner. Og lad mig endnu en gang nævne, at regimets farve ingen rolle spiller. Vi står ikke her som en lille gruppe venstreorienterede. Dette er en verdensomspændende tankegang. En journalist på Politikken, Katrine Jo Andersen, fik for nogle dage siden forbud mod at skrive om denne bevægelse. Med få timers varsel og uden først selv at være blevet varskoet, blev hun forflyttet til en anden afdeling. Katrine Jo Andersen fik altså gennem det såkaldte tavshedens tyranni mundkur på. Det som i rigtige retsstater benævnes censur. Og det gælder samtlige medier, mine damer og herrer. Vi lever altså i et land, hvor verdens bedste og frieste presse i sin stolthed af og hyldes til ytringsfriheden sætter selv samme ytringsfrihed ud af spil. Vi lever i et land, hvis politiske ledelse i sin stolthed af og hyldes til demokratiet sætter selv samme demokrati ud af spil ved for eksempel uden FN-mandat at indlede en ulovlig angrebskrig på fremmed grund i Irak og efterfølgende nægte at tage ansvaret. Både for det lovbrud, som har fundet sted, men også for de ulykkelige følger, en krig uværligt har. Soldater, der kommer hjem i kister, og diplomater, som er livstruede efter at have hjulpet den vestlige alliance. Det er så grotesk og kujonagtigt, at enhver af mine venner, familie eller bekendte, som fra nu af vil påstå, at vi lever i et demokrati, vil jeg tillade mig at kalde en naiv taber. Kære politikere, jeg forsøger at råbe jer op. I har hverken styrke eller strategi til at stå inden for det, I konstant forårsager. Til gengæld kan I lige overkomme at fælde dom over en 15-årig dreng, som i kodhed på Facebook fik ytret sin mening om Pia Kjærsgaard. Dømt efter terrorloven. Er du stolt af dig selv, Peter Skaarup? Man skal sandelig ikke være bange for en død høne, når man har en kæp i hånden.
Duerdine håndlangere er simple kujoner. Kunne man forestille sig, at der var vigtigere politiske beslutninger at rette fokus imod? For eksempel hindre, at 5 millioner børn i Afrika hvert år dør af sult. De hørte rigtigt. 5 millioner hvert år i Afrika dør af sult eller sygdom, hvilket de kun får lov til, fordi det strategisk og geografisk er et ligegyldigt område i verden. Det er simpelthen ikke vigtigt at redde disse mennesker. Ressourcerne er der til at bistå denne blødende verdensdel, men hvor er viljen? Et rigtig godt råd, folkevalgte politikere, er, at I kommer op og stå på jeres døde ben. Kommer ud af busken og står frem. I vil alligevel ikke kunne stå distancen over for denne bevægelse. Den vil komme rullende med samme kraft som den arabiske revolution, fordi en idé allerede er plantet i menneskeheden. Bastillen og Berlinmuren holdt ikke, for intet kan kvæle en universel tanke. I et land, hvor ytringsfrihed og berufsverbot danser kind mod kind, uanset hvad orkestret spiller, er det tankevækkende, at det er os her, som skal føle os truet. Os her lige på stedet. Vi gør lovlig brug af ytringsfriheden og bliver angrebet af nynazister, tiget ihjel af pressen, osv. osv. Der er et yndigt land. Men fortvivl ikke, gode borgere. Der findes endnu frihedskæmpere i dette land. En af dem er til stede her i dag. Skibsreder Jørgen Theil, som har skrevet bogen, der ligger på bordet her, Eventyret om Zen og den danske mafia. Bogen er den første i en trilogi om de løgnagtige og korrupte forhold i staten Danmark. Bogen er som bestilt til Occupy-bevægelsens ambition om at bibringe herre og fru Danmark en større forståelse for vores fælles udfordringer her i disse krisetider. Det er som bekendt levebrødspolitikernes læflen for principalerne, og principalerne, det er altså den 1%, som styrer hovedparten af verdens økonomi. Det er levebrødspolitikerne læflen for disse mennesker, der er hovedårsagen til de 2 seneste bank- og finanskriser, og dermed nødvendigheden af Occupy-bevægelsen. Politikerne ville imidlertid aldrig have kunnet udføre principalernes bestillingsarbejder, hvis de ikke havde haft domstolene, politi- og anklagemyndigheden, det øvrige embedsværk samt den såkaldt bedste og frieste presse i verden. Alt dette tilsammen kaldet juristmafiaen på deres side. Dette er en djævelsk god og hudløs krimi, som afslører og udstiller disse højforræderiske forhold, og som på et afgørende punkt adskiller sig fra alle andre krimier, nemlig derved, at hvert eneste ord i bogen er sandt. Det er foregået rigtigt. Med udgangspunkt i en personlig sag, hvor Jørgen Theil mistede et af sine skibe ved pirateri, en aktion, viste det sig bestilt af bankverdenen, blev han indrulleret i hele maskineriet, og selvom Jørgen Theil vandt den efterfølgende retssag, kom hele apparatets sande ansigt til syne. Nulevende og afdøde politikere, advokater, politiembedsmænd og pressefolk bliver en efter en nævnt ved deres rigtige navne, udflettet og anbragt så at sige i et udstillingsvindue. Ikke udleverende eller karikeret på et fingerpegende grundlag, men for sagens skyld på et reelt og sandt grundlag, hvor der gås efter bolden, ikke manden. Paradokset er så imidlertid, at den afsløring, som Jørgen Theil lægger for dagen, er så kompromisløs, at hvis bogens påstande ikke var sande, så ville den første og bedste anklagemyndighed kunne fælde ham på stedet for injurier, falske anklager, personlighedskrænkelse osv. osv. Og når dette ikke er sket, her 5 år efter bogens udgivelse, er det selvfølgelig fordi samtlige nævnte personer i bogen, samtlige nævnte instanser er enige i det forløb, som bogen beskriver. De har taget stiltiende til genmæle, og som det hedder i advokatsproget, dette med forbindende tekst og processuel skadevirkning, ud fra devisen, den der tier samtykker. Alle ved nemlig, at hvis der åbnes yderligere for denne slamdynge, så vil afsløringerne kun blive værre. Og det er lige nøjagtigt, hvad vi kan glæde os til i trilogiens anden og tredje del. En kæmpe tak til Jørgen Theil for hans power til at føre enmandskrig her i junglen.
Og lad os så få spredt budskabet om denne bevægelse på de digitale platforme. Alt hvad der kan krybe af gå af YouTube, Twitter, Facebook, skal profilere dette så meget som muligt, og så bredt som muligt, og så ofte som muligt. En stor tak til igangsætterne og vedligeholderne af denne bevægelse. Tak skal I have. Mange tak til Henrik Jandorf, kongelig skuespiller. Og så en fodnote på Rådhuspladsen lige nu. Der foregår der folkemøde. Det er jo det nye Folkeforum. Der er åben mikrofon, så fortæl, hvad I har på hjerte, og hvad I er utilfredse med eventuelt. Hver lørdag kl. 3. Vi er der